I Sparekassen Kronjylland er vi ikke som de andre. Gennem næsten 200 år, ja, der har vi drevet Sparekassen på vores egen måde. Vi har fået flere kunder, vi har udviklet os. Men nogle ting har ikke ændret sig. Det skal de heller ikke. Vi kender vores kunder, og vi tror på den personlige relation. Det gode råd og den gode snak. Det handler om at være til stede, der hvor du er.